Hej bloggen. Hej. Vi har fået nogle spørgsmål. Vi lavede jo en video før, hvor vi spurgte, om I ikke ville skrive nogle spørgsmål. Og ved I hvad? Det er gjort. Eller nogen af jer. Og så er der så flere, der har stillet. Eller så er der en person, der har stillet nogle flere spørgsmål. Altså, ja. Fuck det. Freja. Okay. Frederik starter fra en ende af, simpelthen. Det gør vi nemlig. Fra spørgsmål 1. Frederik Martin Brugård Højer. Hvor gammel er I? Jeg er 15. Jeg er 15. 16 til august. 16 til september. Freja Christiansen har skrevet et spørgsmål fra hendes mor af. Hvorfor er du pludselig blevet så langhåret? Det spørgsmål, det er vist til mig. Ja. Er piller eller sådan noget? Jeg tror, det vokser ret hurtigt om natten. Det der med at sove, det hjælper faktisk. Nej. Det er extensions. De kan pilles ud. Og hvorfor bander jeg sådan? Ja, det ved jeg sgu da ikke. Sådan er det sgu være. Ej, okay. Ej, det stopper vi med banderi. Okay, hvorfor kigger jeg hele tiden på skærmen? Sjov historie. Altså lige nu der gør vi det i hvert fald, fordi vi lige skal have de der spørgsmål læst op, fordi dem kan vi sgu ikke helt vide noget. Ja, det er sgu ked af. Det kniver lidt. Men inden video før, så ved vi det ikke. For der var ikke noget på skærmen. Jeg tror bare, vi kiggede på den for at kigge på et eller andet. Altså I ved Facebook, det bliver man hurtigt sådan... Det bliver man hurtigt afhængig af. Nej. Hvad siger I til det er sjovt at sige. Nej, det ved jeg faktisk ikke. Vi holder for at holde medgang. Sådan. Ja. Måske? Okay, der sagde jeg det. Elin Magnussen. Hvor kommer han fra? Kommer fra Randers. Randers. Okay, Freja Christiansens mor spørger igen. Er det sejt at bande? Det er helt det er fucking street. Det får at være inde. Det er det nemlig. Og det er vi åbenbart. Nicoline Rattenborg. Hvor mange gange har I farvet hår, og hvilke farver? Jeg tror, jeg må starte, fordi du har fucking mange hårfarver. Eller haft fucking mange hårfarver. Jeg har haft en orange hårfarve med lyse striber. Og så har jeg haft sort. Fordi en fucking matas dame ikke kunne finde ud af at give mig en rigtig hårfarve. Fucking. Nej. Så har jeg haft blond. Joke. Og så har jeg det her brune noget lige nu. Og så har jeg haft sådan noget leverpostej på noget. Men det var pæn hårfarve. Det er jo ikke sådan en grim leverpostej. Det var en pæn hårfarve. Ja. Jeg har sådan noget blond. Eller jeg er født med blond hår. Har jeg farvet det lysere blond. Så har jeg farvet det rødt, pink, orange, lilla, lysebrun, mellembrun, mørkebrun, sort. Har du haft mere? Nej. Ja. Og så har du haft 2 farver på samme tid, det var fordi du har sådan. Ja, så har jeg haft 2 farver nogle gange samtidig. Pissegodt. Super. Ja. Det er lige et plus. Hvorfor stopper I ikke bare jer selv? Nej. Frederik Johansson skriver. Hvorfor stopper I ikke bare jer selv? Er elendige. Frederik, vi vil gerne forstå din mening, men nej, det gør vi. Men vores hater kan ikke finde ud af at skrive. Det er okay. Det skal der også være plads til. Men det skal der nemlig. Ja. Michael Hoffmann. Do you guys even left? Ja, lige præcis. Vi kan ikke engelsk. Vi kan ikke en skid engelsk, så det kan vi desværre ikke svare på. Men vi vil gerne virke kloge, men den her, den er fandme svær. Frederik Hansen. Skinke eller hamburg? Vi hælder vist det skinke her. Skinke. Det er på pizza. Det er toast. Men hamburg med agurk, det er også godt. Med masser af agurk. Ja. Men salami slår alt. Præcis. Patrick Haugmann. Ja. Kartoffelmos eller bakkartoffel? 100 bakkartoffel. Altid bakkartoffel. Ja, med smør. For hvad sker der, hvis man glemmer at spise sin bakkartoffel? Så bliver man ked af det næste dag. Det har jeg nemlig selv været for. Så fortryder man det. Så fortryder man det faktisk. Ikke engang løg. Jeg havde fucking 4 kartofler i det skide sølvpapir. 4? Og alligevel var hun dum nok til at glemme at spise dem. Jeg fortryder det stadig den dag. Frederik Johansson. Pæk eller patter? Ej. Vi er til de nedravne mandlige organer. For jeg er heteroseksuel. Ikke fordi der er noget galt med homoseksuelle eller biseksuelle. De er skønne.
Men De det er er fucking, de er de bedste mennesker i verden. Det er De er bare rare. Så fuck heteroseksuelle. Ja. Nej. Ej. Alle mennesker er elsket på hver deres måde. Også haters. Og haters. Vi ved godt, vi er elendige. Ja. Hvis I var på en øde ø, ville I så helst have 22 bananer og 4 mandariner, eller 17 stjernefrugter og 4 ståle med. Og der er noget... Der er en bagtang i. Ja, det er præcis. Men vi kan lige så godt komme ud med den bagtang. Men da vi ikke er så kloge, så har vi ikke... Vi er kloge. Vi er kloge. Vi fatter bare ikke det spørgsmål. Men det er et spørgsmål, så vi svarer selvfølgelig på det. 22 bananer og 4 mandariner. Helt 100. Altså, jeg er til 4 stole og 17 stjernefrugter. 17 stjernefrugter, de smager bøgeblad, men... De smager lidt af pap. Ja, det er sådan lidt papfiguragtigt. Det vil jeg aldrig kunne leve med. Men de der 4 stole, de er helt okay. Så må man skulle begynde at spise det træ, der sidder der på. Det. Med mindre du er læder med sådan noget vand indeni, eller hvad man kalder det. Så kan man så spise vandet og drikke en masse vand. Ja, det jeg har hørt i en eller anden film, og så ved det ikke... Jeg ved det ikke. Den prøver bare på at lyde klog. Christoffer. Kruse Bosø, eller hvordan man udtaler det. Kruse Bosø. Han skriver, hvad vil jeg tage? Et ryg i pølsen, eller en pølse på ryggen? Altså, vi er gode til salami, men... Salami, det er det, vi kan lide. Vi spiser det på alt. På alt? På alt. Alt. Altid. Altid, også i bil? Nej. Okay. Louise Paps, hvis I hver især havde en chance for at ligne en kendt person her på DK, hvem skulle det være? Medina. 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 Hvis vi skulle vælge en dreng. Christoffer eller Dyrmo? Ja. Nej, det er løgn. Nu lyver vi. Vi vil gerne være LOC. Det ja, fordi så skulle vi det med damer. Nej. Ja. Og Louise Papst. Sushi eller en god rødbøf? Aldrig smagt sushi, så til rødbøf. Jeg stemme på Jensens. Elsker sushi. Jeg vil gerne smage sushi. Så må vi få en date snart. Ja, det synes jeg. Så har jeg ikke noget at løbe fra. Nej. Godt. Louise Papst. Rugbrød eller franskbrød? Bagerens franskbrød og rugbrød, det smager altså godt. Men det man køber i butikker, det er det. Hvis der er salami eller nutella på? Altså, så er det, så er det lige meget, hvad for noget der. Alexander. Høvler i bad. Vidinge. Høvler i bad. Lige nu har jeg ferie, så jeg har ikke været forbi Sløjt, så nej. Men på næste mandag, så er vi nok lige forbi Sløjt og Høvler på bad. Så vil vi have dig i tankerne, når vi gør det. Så det gør vi nemlig. Vi tænker kun